starte lige igen. Fair nok. Men du ved godt, du kunne bare klippe i den, ikke også? Fuck. Klip. Nå. Ja, men det ved jeg ikke, hvordan man gør. Nej, men... Men hold nu Esben, kæft, det mand. må ikke, der er noget, så giv mig en ret i. Men han er sådan 7 år ældre end mig, og alligevel, selvom jeg har set ham... Ja, du er sej, Esben. Så gengæld tager han et liv og bruger på sit arbejde eller et eller andet. Kan sådan. Du sidder bare og fucking går i skole som en eller lille lorteunge, mand. Hvem går i skole? Jeg også på arbejde. Hvem går i skole, altså? Det Det er slet ikke, fordi jeg ikke går i skole, men... Han går ikke i skole, men... Hallo, er midt frossen, eller hvad? Jeg synes ikke, Nej, der sker en skid. Jeg synes heller ikke rigtigt, der sker noget. Men du skal bare... Nej, hallo, du skal gå ind på det der CSGO pot. Nej, hvad var det nu? Fun pot. Rainbow pot. Fun pot. Ja, CSGO fun pot, det var det. Ups. Og så bare bænd en af dine knive med. Bare en af dine knive med. Der er kun $1,95 ind, så den sniper du lige. Det er bare fucking skrald, mand. Tag din P90 så ind med den. Ind med din P90. Nå ja, det er epic snipe. Hold nu kæft, ej, men så ikke lige epic snipe, vel? Det er da. Hvad er vi oppe på nu? Vi er oppe på 1,99. Mønt, adskins. Næsten 2 euro. Det er ikke engang euro, det er dollars. Det er den der orgasme. Er det dollars? Vi er på $2,5. Shit, mand. Skynd dig. Men det her, det er easy win. Du kan også gå ind med en Nej, jeg skal ikke lige. Jeg venter sgu lige med at acceptere den der. Hallo, den vokser op. Hallo, men prøv at jeg giver dig 1000 kroner, hvis den ikke vokser op. Prøv lige at trykke det her OK, så make offer igen. Men prøv at jeg lover dig, den vokser. Lol, jeg kan ikke engang. Jeg kan ikke gøre det. Men du har 84 sekunder. Nu synes jeg, du skal slappe af, fordi jeg bliver lidt stresset, når du siger sådan noget. Men det kan jeg godt sige. Det er lige meget, hvad man siger til ham, så bliver han stresset. Du kan også lægge en af dine Orions ind. Vi er næsten oppe på 3, Hallo, men jeg synes også, du skal gå ind i den her nu. Nu? Skal jeg trykke? Ja, okay. Men prøv at jeg lover dig, mand. Nu har jeg accepteret den, mand. Den kommer måske op på 5 euro. Den kommer over 5 euro, men du sniper den nu, din idiot. Du har cirka 60%. Jeg ved mig bare, han er silver. Ja, jeg synes sådan set, hvorfor er det, du skal brokke dig? Nej, vent hvad? Se, $7, men du har 50%. Ej, nu tror jeg ikke, jeg får den. Ej, se, nu kommer de alle sammen. Hvorfor kommer du egentlig aldrig ind, men har du dit trade link ind? Jamen, jeg har accepteret, men som sædvanligt, så fucker det bare mit liv op. Kan jeg komme ind der? Nej, men... Hvad sker der, Mønt? Prøv at gå ind på dine settings og se, om du er inde. Jamen, hvad skal jeg gøre? Gå ind på din... Gå ind på din... Du er inde, Mønt! Nå, okay. Der er bare sådan 1000 år. Det var da også lige præcis det sidste øjeblik. Prøv at høre, jeg er nødt til at sige noget. Det her, det var en god pot, du gik ind i. Ja, det håber jeg. Men der er så meget skrald. Det er helt utroligt, men det snakker vi om. Ja. Nej. Fuck mit liv. Oh my god, man. Jeg vælger lige at forlene på ham. Hvor meget liv havde han lige? Hvor meget procent havde han? Han havde 20. Nej, 3,3. Han havde 3,3. Oh my fucking god, man. Det gider jeg ikke. Så er lov for bedre. Ej, det der, det kan jeg godt. Det der kan jeg ikke forstå. Vi går ind på... Men vi går ind på Honda, så går du all in. Ej, der er en, der joiner ham. $55 kniv, Rip. Souvenir, man. Fuck, det gad jeg godt at have. Join den. Hallo, du vinder. Hallo, du vinder. Join den. Hvad var han? Du er Vi går efter. Nå, det er den der. Han er T. Jeg har CT. Det er jo skidt. Nå, nej, det er det så ikke. Battlescard, ikke også? Så luk lige til at skubbe fonden ned, på grund af bare, at du har linket åbent, betyder det, at du taber. Han faktisk lukker den ned. Jamen, hold da ikke. Jeg skal jamen, hold nu kæft. Nej, ikke. Han sagde, hvorfor er dit internet så langsomt, så vi kan bare se det sådan 1000. Jeg synes sådan set også, det er noget svineri. Hallo, det er fordi, du har bedre internet end mig, Chance. Men sig lige, når du accepter. Det har jeg nu. Men skal vi spoil den, eller skal vi ikke? Spoil den. I skal spoil den. Du har så low procent i forhold til ham. Hvad fanden mener du med det? Nu bliver jeg nervøs. Top. Fuck mig. Hvorfor sagde du også, om du skulle gå ind på den, Chance? Ja, min skyld. Ja, det er sådan set. Det er Chance. Bare skal skylden på Chance. Du
Du, hvor meget har du tilbage at bøtte med? Fuck, man. Fuck all in med resten, du er alligevel fucking ligeglad. Men hvor meget har du tilbage? Ja, det ved jeg ikke. Og hvor meget går din kniv for inde på den her side? Åh, Perfekt. 490. Og den bedre jeg ikke. Ej, det havde jeg heller ikke tænkt, man skulle gøre. Under på. Fuck, jeg har bare ingenting nu, mand. 78. Ja, du er også på grund af chancer, jo. Det er en hyperbeast. Join den på 72, dude. Join den på 72, det er en kniv. Lad den statræk gå. Nå, den anden. Den anden. Lol, mand. Det er så fucking... Jeg kunne have mønt create en og tage... Blaze! Hvordan fuck kan den være så meget værd? Fordi det er Blaze mønt. Sådan har det har den altid været. Create en og så tage CT. Okay, det er et fucking skrald, mand. Mønt create en og tage CT. Nej, 44, en M4 Hyperbeast minimum UAN USB as code confirm field system. Så hvorfor klikker du hele tiden view først? 44. Jeg vil da se, hvad det er for noget, jeg er bedre Det på. er jo ligegyldigt, du kan altid bare, du behøver ikke gå ind på den. Fuck, Du join den på 44, det er 2 mega fede skins. 44,2. Nej. Men der er kun 300. Det er der ikke engang. 400. Der er en 409, det er 4 knive. Ja, det kan jeg ikke engang. Åh, 90. Nå, rip. Det kan jeg ikke. 45 kniv. Nej, ikke kniv. Statræk over væk. 45, gå ind på den, mønt. Gå ind på 54 kniv, 54 kniv. Ja, det er jo bare den der scorch der, den er så fucking grim. Hvis jeg taber nu, så er det bare rip Kom mig. ikke engang ind. Men du er nødt til at bare... 61. Det er kniv, men... Eller... Ja. Ja, det er shadow. Ja, den er for høj. Det er shadow. Ej, den var for lav, mønt. Nej, min den var for meget værre. Hvad er din egentlig værd, mønt? 30,2 stattrack M4 Det kan Styrus. jeg ikke. Jeg har ikke noget der... Jeg har måske en der 10 items, mand. Fuck, fuck, der er meget lort. Det gider jeg ikke engang. Nå, det er... Er det 78, der var dit højeste, eller hvad? Ja. Ej, det er fandme ikke engang. Jo, der omkring, tror jeg egentlig. Hvad snakker den fra i år? You know I'm a fucker. 42,1. 54. Souvenir og Pit Viper. Hej, mor. Hej. Ah, det er mig, mand. Fuck, jeg er fed. Ej, men er Jo. det Ej, jeg er ikke fed. Nej, Mønt, han er sådan en med ingen muskler og ingen Ja, jeg har. Nej, Jo, men jeg har arm. bilbillede, jeg har. Han er... Ja, Ja, har- han er syg. Jeg har arm. Ah, Ja, det har jeg. Det vil jeg lige. Jeg har arm. Du har ingen muskler på dem. Nej, det har jeg da ikke. Jeg vil da gerne i det. men sig lige, når du accepterer. Ja, det har jeg nu. De er bare fucking store, Mønt. Ej, nu håber jeg fandme også, at Men vinder. vi godt spoil. Ja. Ej, ja. Hvis jeg taber, så skal jeg ikke sige en skid. Du ved godt, du lige accepterer en på 2 knive, ikke? Inden på lotto. Nej. Nej. Det... Mønt, han troller dig. Prøv lige at trykke på den der blå kasse inde på Skype, det man kan så. Blå kasse. Nej, inde på lotto. Den der. Du er inde der. Kom nu, vent. Du tabte. Fuck mit rib. Jeg sagde, Fuck at du mit skulle liv. til Parade ind og så til CT, Mønt. Hvor nu efter, hvad jeg siger for fuck's sake, Mønt. Hold nu kæft, man. Gå ind på Honda, bet resten af din skins, Mønt. Honda. Hvad? CSGO CS:GO Honda, Honda. eller? Rip dig, mønt. Ja. Ja, Mønt, jeg sagde jo også, du skulle lære med bet, men du hører aldrig efter. Godt, det var. Hvad? Det var, Mønt. Det gør jeg da. Hvad snakker Du hører aldrig efter. Det gør jeg sgu da. Mønt, du hører aldrig efter. 14. Skal jeg tage den, eller hvad? Ja, Ja, tag der den. kommer flere og flere ting ind. Men du ved godt, at den kan måske risikere at komme op på 200. Ja, okay. Og så får jeg den, og hvad er problemet så nemlig, lige? og så får du den, hvad er problemet så lige nemlig, Mønt. Men du må gerne klaske mig, hvis det er. Også lige den der Karambit, Mønt. Men er du ikke glad for den der Karambit? Jo, der er. Jo, Den det var tager jeg også ikke, jeg længere bet. Du har cirka 44% chance, hvis du går ind. Nå jo, men Bare accept nu, men på grund af, at det er ikke tid, det det er slet jeg skal ikke lige pisse, jeg skal lige pisse. fake snipe herinde, men du skal bare gå ind med det samme. Ja. Men jeg har taget det ind nu, så nu håber jeg vinder. Jo, men så kommer der noget frem på din skærm nu. Ej, jeg kan ikke give mere end 10 items, man. Hvad fuck er det for noget at sige nu? Hvorfor er du også... Hold din kæft, mand.
Jeg kan ikke høre på Hvorfor er du dig. så dårlig til at bette, men? Ja, Jeg jeg kan synes... ikke lide det. Sådan Men der. du ved, at jeg vil give alt for dig jo. Ja, det var Jeg godt. vil have dig for mig selv. Ej, hatten kommer jeg ikke ind i. Fuck mit Jo, liv. du gør, men der er timer på, når den er kommet Jamen, der står jo 47 til 50. Jo, men og så bagefter kommer der timer på, og så kan den komme over 50. Kan den? Ja. Nå, men så tager jeg min. Så har jeg trykket send Har du til. ind nu? Har du klikket send nu? Ja, ja. Men, og så bare Men klikke kommer den accept, klik accept. I agree, Confirm. Hurtigt. Okay, du kan godt nå ind, men du kan godt nå ind. Du har 25%, cirka. Er du inde, Mønt? Han Ja, kan det godt nå ved jeg ind, sgu han kan godt nå ind, han kan godt nå ind. Nu kommer han ind nu. 100. Fuck, der kommer meget lort ind, mand. Skynd dig at cancel. Det kan jeg ikke. Han er ikke noget, han har klikket confirm. Lol, så kommer mit ind Ja, nu, han er inde mand. nu. Fuck mit liv, mand. Den der, du tager den, mand. Det er low, er det ikke low? Det burde være low. Jo, det burde være low. Mønt, skal jeg lige redde dig? Ja. 100, mand. Fuck, der er meget. Jeg vil ellers gerne have den Han er her liksom LP der. 50 indplet. Der er allerede en på 50 Nej, jeg går ikke ind. Kan man ikke, kan jeg ikke se min procent et eller andet sted? Han har givet dig. Det står der, du har 23,08%. Lige til højre på den der røde deposit. Knap ovenover dig. Nå. Fuck, det er ikke ret meget. Meget. Det er ikke ret meget. Jeg redder dig lige med en case. Men Kate. Der går med case. Fuck dig, Nej, mand. man kan ikke, ellers havde jeg sgu da gjort det, mand. Hvad er minimum? 100, mand. Fuck Men mit derfor er liv, der og der også er en mange, der weapon, ligger og der er tilbage. en fucking lord item, se, så kommer der lige alt muligt mere. Den der har du. Fuck mit liv, mand. Alt det der Tro på souvenir. det land. Fuck! Jeg gad godt at have den her bot nu egentlig lige Hvor nu. meget procent har du? 15 Mønt, den har. Men tro Fuck på jer, den- rip. Men tro på den der low ticket. Jamen, jeg har tabt. Hvor meget nu? Hvor meget procent nu? 11, lige godt 12 næsten. Fuck mit liv, der er 300, mand. Fuck mit fucking Low, liv. men tro på den low. Jamen, jeg har tabt. Det var Ej, det var da close. 2 fra. Ej, så var den allerhøjeste. Fuck mit liv. Hvordan kan han snipe den der? Hvordan sniper man inde på